Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til den her video. Det er en lille kort video, hvor jeg bare lige siger tak for supporten for de 2 rap videoer jeg har lagt op. Klar på det hele og venner forever. Det har været sygt godt at lave dem, og sygt fedt at prøve at lave sådan noget. Første video hvor jeg lavede sådan noget, så det har været ekstremt fedt. Så er det også bare ekstremt fedt at få noget support på det, og det synes jeg er ekstremt godt. Og så vil jeg hilse at sige, at hvis I vil høre mere, så kommer der mere. Der kommer en ny sang herinde for 2-3 uger. Så ja, ekstremt dejligt med lidt support, og synes det er fedt at I giver support til det, fordi det giver mig lyst til at bare at lave noget mere. Så ja, det er bare ekstremt fedt at kunne rende rundt og lave noget, og som rent faktisk godt kan lide. Og har I nogle idéer, så er I velkommen til at skrive til mig. Mere end velkommen til det. Så ja, det er den her lille kort video, jeg lige vil lægge op omkring det, og så vil jeg ellers bare sige, at to uger max her næste fredag, ikke den her fredag, men næste fredag igen, der kommer der en ny sang op. Skulle der helst gerne gøre. Og den handler om systemet ude omkring opholdsliv og kommune og det ene og det andet, så ja. Det var alt herfra. Ses næste gang.